Som I ved, så har vi her fundet deres nye geniale måde at spare penge på papiret. I har ikke fået noget eksempelvis. Så det nye er, at der i aften ikke er noget toiletpapir ude på toiletterne. Så jeg siger bare lige, brug jeres serviet fornuftigt. Som noget nyt her på campus, som egentlig startede, da vi kom, så er campus jo røgfri, derfor foregår rygning over på Vesterbro Torv. Ude på jeres bord, der ligger der en guld stemmeseddel. Den guld stemmeseddel skal bruges, da det jo er en award. Og den seddel skal I skrive navnet på en kategori, som står på sedlen. Der skal være en begrundelse, så kommer en af vores søde veninder rundt og samler sammen. Og i løbet af denne forhåbentlig skønne, skønne aften vil der være en vores helt egen husreporter, Michelle, a.k.a. Sofie Linde. Velkommen til hende. Og hun vil igennem aftenen komme lidt rundt og hygge. Hygge lidt med jer. Men vi skal i gang, og vi skal i gang med første award. Barn er god. Barn er god. Og det går hele showet i gang. Må jeg lige sige noget? Barn, den er åben. Og så starter showet lige om lidt. Må vi lige snakke med dig? Ja, hvordan?
hvad for nogle forventninger her til aften? Det går ned. Hvad skal ind i lyset? Hvordan ned? Det bliver cool. Det bliver hvad? Cool. Okay, men tak for kommentarerne. Jeg tror, vi skal have fundet en med noget flot tøj på. Jeg spotter lige en smuk pige i blå kjole. Må vi stille et par spørgsmål? Hvad er det, du har på i dag? Hvad jeg har på i dag? En meget blå sag. Det ligner jo noget fra Gucci. Det ligner noget fra Gucci. Noget fra Disney. Gucci, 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 Prada. Men du ser brændt ud. Ha' en god aften. Hej. Må vi stille dig på spørgsmål? Hvad er forventningerne til i aften? Det bliver rigtig hyggeligt at underholde. Ja. Og hvordan er det at blive pædagog efter 3,5 år? Ubeskriveligt. Men en god fornemmelse i maven? Ja. Godt. Ha' en god aften. Så, ja. Jeg tror, at alle er oppe i baren, da vi har købt drinks i lange bane. Og stemningen er på ved at komme op på sit højeste. Ja. Hvem er nogen, der går færdig? Vi spotter en rigtig flot. Det er mig. Du ser brændt godt ud i dag. Hvordan føles det? 3,5 år er gået, og vi er blevet pædagog. Fantastisk. Jeg er ikke overfor. Hvad er forventningen i aften? Vi har jo hørt, at I plejer sådan en trøje. Ja, ja. Jamen, det gør vi. Jeg kan ikke love, om det bliver før 10 eller før 12. Men den skal jeg. Den skal jeg magt gas i aften. Perfekt. Ja, jeg tænker, at det er dig, vi lige har kørt her for opstarten af Via Rocks. Og vi kører videre senere. Tak til Sofie, min kameraassistent. Godt. Velkommen.
Kom nu. Yes, Reiner! Var det god hummer? Ja! Jeg kan lufte den hele op, den lufter af hummer. Nu er vi kommet til den første award. Og den første award er i kategorien VIAs bedste serviceafdeling. De nominerede er... Vinderen er... for altid at være klar på at lave alt muligt gej. For eksempel det der. Ja. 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 Altså, vi har hørt noget om, at det er noget med jer, man tester en masse ting af, og så godtager I det, og så fortsætter man. Så, så vi måske fornemmer, så er vi ikke sådan rigtig forberedt os. Fordi at, I er godtaget nok alligevel. Tak til jer, fordi I har været prøvekaniner for os. Og selvom at I har været prøvekaniner, så er vi sikre på, at I bliver pisse dygtige pædagoger. Til gengæld har vi et lille indslag, som nu vil komme på med vores kære dramahold og musikere. Giv en kæmpe hånd! Tænk på de der besparelser, der er på pædagoguddannelsen. Ja. Hvis vi nu tog Jysk og Sabro, og så slog dem sammen, ja, så kunne vi blande dem og lave sådan store klasser på 70-100 studerende, i stedet for de der små nogen på 12, eller hvor mange de nu er. Hvor havde du tænkt, at det skulle foregå henne? Jamen, jeg tænkte den der nye bygning nede på Særs, hvor de har nogle andre uddannelser. Hvis vi nu sendte pædagogerne dernede også, og så bare blandet alle uddannelserne i én stor pærevælling. Ja. Ja.
Men så tænker jeg lige, det i lokalerne skulle det heller ikke stå nok til. Nå. Eller hvad? Nej, det er selvfølgelig rigtigt. Ja. Ej, det er, vi putter bare en masse vinduer i rummene, for så virker rummene meget større. Ja. Skidegod idé. Men nu tænker jeg bare lige, hvem fanden skal vi få til at afprøve det her? Det er der sgu da ingen, der gider være med til. Det får vi jo ikke med til, Signe. Det går ikke, det her. Ej, det er jo sgu ret i. Men jeg tror faktisk, at V14, de er totalt klar på at få et eller andet mærkeligt at vide en underviser, og så få noget helt tredje at vide en anden underviser. Jeg tror, at det er skide godt, men skal vi sætte nogle mål til de studerende også, eller hvad? Ved du hvad, jeg har en idé. Vi kunne lave sådan nogle kompetencemål. Ja. Som lyder totalt mærkeligt. Et helt mærkeligt sprog, som ingen af de studerende, de overhovedet forstår noget af. De skal simpelthen være så fucking forvirret. Lige præcis. Ja. Det er det, de skal. Ja. Og ved du hvad, så tænkte jeg også på det der med, at de har navne, og vi skal lære at have styr på de der navne. Ved du, det sparer vi også bare væk, og så giver vi nogle numre i stedet for. Så behøver vi heller ikke have relationer til de studerende mere. Nej. Det er skidegodt. Det Hvor hyggeligt.
Jeg skal lige informere jer om én ting. Toiletterne er den vej. Ikke den vej. Så I skal ud og til venstre. Ikke til højre, så går I ind i hummeren. Eller den, men køkkenet. Og det var det. Og nu har vi helt eksklusivt fået tilsendt en hilsen fra selveste Kopimons. Jeg har fået den store fornøjelse af at ønske jer rigtig kæmpe stor tillykke med jeres uddannelse. Nu er I jo så verdens bedste studerende, og I selv kan kopie alle de andre. Jeg håber, I får det rigtig godt i fremtiden, og I er heldig med at finde noget arbejde, og jeg er sikker på, at I får en fantastisk fest i aften, helt vildt for klemmen. Så jeg er kun tilbage og sige, kan I have det rigtig godt. Kærlig hilsen. Sige. Og nu fik jeg den. Så tog jeg den lige. Men er I der? Ja! Sidder I godt? Ja! Ellers nogle dårlige stole, I har fået? Ja! Ja! Sådan! Vi ved godt, at I er fuldstændig vilde med Christian Brøns. Ja! Og vi har kæmpet en par med næb og klør, kom, for at få ham til at komme. Men det kunne han ikke. Vi har besøgt hele ugen. Den er lidt svært at køre igennem. Han ville have 25.000 for en sang. Ja, det er bare godt. Vi kunne dog få hans skjorte til 1.500. Er det rigtigt? Ja! Ja! Hey! For satan! Efterladt i det tomme rum. Kom så! Er det rigtig godt, hvis man er
som
I bør kunne svare på efter 3,5 år. Og Jesper, hvilken specialisering kommer du fra? Skolefritid. Reglerne er så... Har du godt, Julia? Vi stiller et spørgsmål, og den, som fløjter hurtigst, får ret til at svare. Hvis man fløjter, inden spørgsmålet er stillet færdigt, mister man retten til at svare. Kan vi lige få et prøvefløjt? Du kan godt fløjte, Julie. Det lyder skide godt. Er I klar? Første spørgsmål. Hvilken kendt teoretiker fra Norge snakker om anerkendelse? Hvem snakker om nærmeste udviklingszone? Og det var social special. Vygotsky. Til dagtilbud og social special. Og 0 til skolefritid. Er I klar til tredje spørgsmål? Hvilken teoretiker taler om menneskets habitus? Er det hvad står PPR for? Social special. Pædagogisk praksis rådgivning. Det er forkert. Hvad siger du nu? Pædagogisk psykologisk rådgivning. Jørgen Utzon. Nej! Desværre. Susanne, special. Augusta Boehm. Skolefritid. Vi tager det sidste spørgsmål. Er I klar? Hvad koster en øl i Sædscaféen? Det er forkert. Socialt. 20 kroner.
klogeste. Men det var jo en selvfølge, var det? Velkommen til. Vi er på vej op til det gamle pædagogseminarium, Peter Sagebo, som i mange år har været børnehjem, men også i mange år har været pædagogseminarium for blandt andet jeres studerende. Og hvad fanden er det? Det er super. Ja, det er din chef, der har bestemt, at vi bare skal smadre med... Nej, vi bygger op. Vi er ikke bare knæ, vi bygger op. Okay. Vi er nu taget ud til den anden pædagoguddannelse, JYSK, som ligger ude i Skyby. Vi ser lige, om der ikke er nogen af dem, vi snakker. Det ser ikke ud til dig, Arne. Lad os lige se, om vi ikke kan finde på. Der var åben. Der er det top. Jeg går lige op og ser, om jeg er det. Og som I kan se, så er det ikke meget andet end stole. Og som I kan se, så er det ikke meget andet end altså, minderne er her jo stadig. Og det var alt her inden fra JYSK. Nu vil vi ud og se, om... Der sker og det var alt her inden fra JYSK. Nu vil vi ud og se, om der sker nogle andre ting på hovedområdet. Bag hækken, der ser vi pensionister, der er taget ud for at stjæle nogle af de planter, der er her på grunden af JYSK. Se, de er færd med at stjæle rundt den her med JYSK. Og de stjæler bare med arme og ben. Ja, der er vist ikke så meget, jeg har kommet på med svunden tid. Det var et lille tilbageblik og et svunden tid fra henholdsvis Peter Sagebo og JYSK. Nu er der ikke noget andet end minderne tilbage, og det var Trine Blæske tilbage til campus. Yeah.
Via. Ja, det er det. Ja. Rigtigt. Vi er også nogle gange bevæger vi os uden for vores lille via-boble. Og snakker lidt med nogen. Og samarbejder lidt. Måske DTE. Lidt. Måske. Samskabelse. Ja tak, ja tak. Eller noget helt større. Og derfor er vi nu kommet til næste award, som er udefra kommende samarbejdspartner i VIA. Ja. Yeah. De nominerede er Beboerhuset og Sølyskade. Søren og Lisa her i front og til Anna Tim. Landingsbane for os, der bliver sat udenfor.
Så tak til jer, fordi I inviterer os indenfor. Jeg bor, hvor øjne smelter. Jeg bor, hvor jeg stod fast, blev gift, begravet og genopstod. Blev gift, begravet og genopstod. Jeg bor, hvor folk falder om i krone. Her bor der, hvor folk falder om i krone. Jeg bor, hvor tiden lukkes, slukkes og bukkes. Jeg bor, hvor jeg lærte at kaste armene om på ryggen, så jeg blev grebet. Kaste armene om på ryggen, så jeg blev grebet. Jeg bor der, hvor folk falder om i krone. Jeg bor der, hvor folk falder om i krone. Bag lukkede øjne bor jeg, hvor du bor. Med hæk og med hus og garage. Og med styrbord, med bag. At vores lækre husreporter Michelle har fundet den studerende, der altid kommer for sent. Er det rigtigt, Michelle? Det er fuldstændig rigtigt. Som sidder her. Det er Mr. Blomstrand. Kasper Blomstrand. Fortæl mig, du altid kom for sent. Hvordan føles det at være blevet pædagog, uden rigtig at have været der? det er jo for fedt, mand. Jeg er ikke fuldt af røvramt. Du tænker stadig, at du er blevet en meget kompetent pædagog, ud af den tid, du så har været på studiet? Nej. Jeg er klar med. Og det tænker jeg faktisk lige, vi giver en lille klapsal for. Men ikke nok med det, så er det her jo den sidste VIA-fest. Den sidste fest, fordi I er dimitteret. Og Jesper, hvem skal scores i aften?
Der er mange, der ser rigtig, rigtig godt ud i aften. Jeg har aldrig set et flot og bundet. Nej, altså, jeg har spottet et papir i røde kjoler. Var det noget? Så må du lige pege dem ud for mig. Det tænker jeg, vi finder ud af. Men jeg tænker, et skål nede fra publikum. Der er super stemning. Alle er glade. Og lad os give den op til Natalie og Jonas. Hvordan? Nok om jer dernede. Nu er det også igen. Tak for det. Vi har aftalt med jeres forældre, at de så lige står standby for afhentning, hvis nu at de sådan i løbet af aftenen skulle gå hen og blive forvåde. For vi har hørt en lille historie om, at det er sådan, de plejer at gøre på det her hold. Så ringer I lige efter mor og far. Det er noget med, at jeres hold er sådan lidt splittet med yeah, woo, fuck det event, og nej, jeg går hjem, og det er kedeligt, og hvad skal ikke? Har Paul. Det. Super. Yes, men det er lige præcis sjovt nok det tema, vi lige har valgt at lave en lille sang om. Og den kommer her! Værsgo! Hej alle sammen. Hold kæft, hvor er det godt at se jer. Se, I ser så godt ud. Se, I ser godt ud. Du ser godt ud, og du ser godt ud, og du ser godt ud, og kæft, I er fandme lækre. Er det rigtigt? Altså, hvad fanden er det, du snakker om? Det er sgu da lort, det her. Det er en lorte aften. Og du er grim, og du er grim, og du er fucking grim. Er det ikke rigtigt? Og det regner udenfor, og hold kæft, hvor det var en dårlig dag. Signe, der vil jeg altså ikke sige, jeg er helt enig med dig. Nå, fordi, altså, apropos regn. Lad os nu lige tænke tilbage på den gang, de havde den her yberfede lejretur. Og det var... Altså, hvad fanden er du snakker om? Det var sgu da lort, vi blev pisset både. Og folk de tog hjem, der var ikke en skid sammenhold over den tur. Det er jeg så ikke lige helt enig med dig i, Celine. Men altså, lad os nu også lige tænke på de positive sider også. Altså, ja, vi er totalt ja, det her derovre, det er rigtigt. Vi er med. Men altså, der har også været nogle eksamener. Det har været mega fedt med at kunne udforske sig selv og ens egen kompetencer. Det er mega fedt, ikke? Jeg elsker det. Ej, hvad fanden er du snakker om? Var du ikke derinde dengang, den der sensor der? Han var sgu da fucking ond. Han var pisse dum. Ej, men hvem fanden synes eksamener er sjove? Ej. Men ved I hvad? Altså, nu ligger jo landet sådan, at vi faktisk skrevet den fedeste sang til. Er det rigtigt? Jo, det er det godt! Den er mega fed. Den er så dårlig. Hold kæft, det er en lortig sang. Ej! Jeg siger ja tak til sangen. Nej tak. Ja tak. Nej tak. Fucking lort! Ej! Lortig sang. Det var for min mor,
på jeres eget liv. Ja, volden er i mente. Ja, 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 nej, nej. Hvad synes du om årgangen 14B? Hvad synes du om årgangen 14B? Et helvede, altså ulideligt, vil jeg sige. Et helvede, altså ulideligt, vil jeg sige. Udemokratisk, demokratisk, uigennemsigtigt, gennemsigtigt, magt, afmagt, skuespil. Jeg er ikke særlig vild med hår, og heller ikke holdningerne egentlig. Jeg synes faktisk, der, altså, hvis jeg skal finde et dækkenord, så vil jeg sige usympatisk, meget, meget usympatisk. Hvordan bliver årgangen 14 med som sådan klæ og slibrigt og... Sådan klæ og slibrigt og... Man skal helst lade være med at kigge på den. Og det, tænker jeg. Det synes jeg slet ikke på grund. Det synes jeg faktisk, at vi snakker om lidt dårligt. Men det er faktisk helt dårligt. Ja, det er faktisk lidt dårligt. Puga. Puga. Det kan jeg slet ikke holde ud at tænke på. Kan du ikke bare stille dig spørgsmål, jeg kan ikke slet ikke holde ud at tænke på. Hvordan var fremmødet på 14? Kan du ikke bare stille dig spørgsmål, jeg kan ikke slet ikke holde ud at tænke på. Hvordan var fremmødet på 14? Ja, lad os prøve at sige det. Lækker. Lækker. Vi kommer godt fra start, vil jeg sige. Ja, altså, lad os prøve at sige det. Lækker. Virkelig med vi kommer godt fra start. Altså sådan helt problemt altså, fart på, så kommer det virkelig, virkelig med højt op på. Altså helt problemt fart på, så kommer det virkelig højt op på. Falder ret hurtigt ned igen. Problemet er bare, at de falder ret hurtigt ned igen. Men det er faktisk ret lækkert, så det er klart med dig. Men det er altså. Fremragende, vil jeg Hvordan har du det med at overgå en 14B? Det er simpelthen bare, jeg tænker bare, nu er jeg fri. Jeg kan faktisk ikke beskrive det. Det bliver så fantastisk at være fri igen. Du skal se noget! Det gider jeg da
Vi har gang i noget her. Nå ja, jeg har det ikke noget her. Nå ja, det er noget med, at vi har hørt, at I kan finde ud af at fest. Er det rigtigt? Eller er det bare nogle skummende rygter, der kører på skolen? Nej. Nå, fedt. Så derfor har vi jo så også hørt, at da I skulle lave den her fest, vi er ikke helt enige. Men det var noget med, at I havde noget backstage kørende. Det har jo så betydet, at vi ingen backstage har. Og det har betydet, at Lars Ole Bjørn alkoholtester os hver halve time. Han har ikke en skid på os, men. Nå, okay. Prøv lige at høre her, ikke? Trods at I har ødelagt vores fest, vi håber, I har en god fest, så har vi valgt at spille et nummer fra Hvad er det, I glor på? Med tekst af Kasper Blomstrøm! Be lonely, lonely. When I'm drunk in the morning.
projekt. Bum, bum. De nominerede er... flotte fyre, der står heroppe. Så jeg synes, at hvis I har sagt det, I vil sige, og det har I, så bare sæt jer ned. Så skal I bare kigge heroppe på skærmen. Læg jer tilbage og nyd showet!
venner, kærlighed med venner. Ja, det er så godt, vi lader det af. Nej, det er fandme klar. Det er fandme ikke bro. Du har sprintet. Nej, det gider jeg fandme ikke til det. Nej, det er fandme ikke bro. Det er fandme ikke bro. Det er fandme ikke bro. Tak for det. Kasper, med risiko for at gentage mig selv, så kunne I mærke det. Oh yeah! Det er gildet. Nu er vi kommet dertil, hvor vi lige skal stille op til min smukke reporter ude i salen. Michelle, hvor sker den? Jamen, jeg er simpelthen havnet ved Mikkel Enevoldsens spor. Hvad er stemningen hernede fra? Det er svært. Jeg er både seksuelt opstemt og ret frastødt lige nu. Ikke en blanding. En god blanding? Og frastødt, ja. Okay, så lidt ligesom det der røde og sorte bolsje. Ja. Men der er det heldige, at ikke nok med at snakke med Mikkel, så er der det her skønne bord bag ved mig, som er klar. Der er stemning, der er charme, og det vi har tænkt os, det er, at den her sal, den skal mærke hinanden nu. Og hvordan mærker man hinanden? Det gør man ved at lave en bølge. Så vi starter herovre fra. Er I klar? Det var fedt. Tak skal du have, Michelle. Jeg er kvindelig derfra. Nu skal I have lidt lækkert til øregangene. Så vi stiller om til vores mega lækre og pisse funky husband. The Sexy Lobsters! Have fun.
Der sidder
vores minde jo lige er praktisk her omkring. Det er jo, hvad skal vi sige, at komme. Nej, og største minde, det er at komme ud og lave nogle af alle de projekter uden for studiet. Og der har vi blandt andet været ude på skøjter, og man kan sige, og forskellige ting. Men det der bliver at komme ud og prøve kræfter af nogle af de æstetiske ting og sådan noget, hvor dagligdagen bare tit kan være. Og praktiske ting, og hvad gør vi nu, og hvad gør vi nu? Med nogle af alle de sovetid. Så det har været fantastisk. Så du sidder her tilbage med en god fornemmelse i kroppen og føler, at du har fået noget ud af at være meritstuderende på VIA? Ikke bare en god fornemmelse. Det var lige det, du skulle til. Så vi sidder her med knaldhamrende gode pædagoger, som er bare klar til at give den op sammen med de andre. Skal jeg lige høre med meritråbet? Kom så, Rikke! De lækre lysmænd deroppe lige kunne få noget lys ud i salen. Kunne vi finde ud af det? Og det handler bare lige om, at vi godt kunne tænke os, hvis I alle sammen lige vil komme op og stå. Ja, op og stå! Ja! Ja! Og må jeg lige have lov at sige, hold nu kæft, hvor ser I dejlige ud. Og det handler om, at vi synes heroppe, at det er så en ok hyggeligt der. Også nu, når vi kan se jer. Så vi kunne godt lige tænke os at forevige det her sammen med jer. Så hvis vi nu lige gør sådan her. Kan I så ikke bare lige se glade ud? Ja tak! Ja tak! Godt! Vi er kommet til aftens sidste award. Til denne kategori skal vi igen have hjælp af vores medstuderende, så byd hjertelig velkommen til Tora og Anne-Sophie! Vi starter lige alle sammen med en fælles skål. Så skål! Så skal vi lige høre, er der nogen fra Jysker? Og vigtigst af alt, er der nogen fra Peter Sabro? Og nu har vi fundet de tre personer, som har fået de fleste stemmer. Ja, så nu vil vi bede de tre personer, som har fået de fleste stemmer, komme herop på scenen, og vi kalder dem op i tilfældig rækkefølge. Og den første er Rasmus Juhl Andersen. Den anden person er Mona Schell.
Og den tredje person er Mikkel Enevoldsø. Hvorfor det lige præcis skal være de her tre. Og der starter vi med Rasmus Juhl Andersen. Og det er simpelthen fordi han er den bedste pædagog. Og så er der også på grund af hans kussesmil. Og så er der en iblandt i publikum, som er forelsket. Og så er du en humørspreder. Og så er der en, der har skrevet, at du er bare for dejlig. Der er blevet skrevet, at der er altid smil og glæde, og du er altid klar på fest og ballade. Og du er der, når din studiekammerat har brug for dig. Og vigtigst af alt, så har hun smule 3 liter rødvin med ind til festen her. For du står her, det er, at du er altid godt humør, og du er en ubeskrivelig ven. Og så fordi han tog godt imod en fynbo, og så kan du drikke lige så mange pils som en iblandt publikum. Og sidst men ikke mindst, er der en, der har skrevet, at det er fordi, du er gay.
kære venner. Vi rykker jo videre. Ja. Vi rykker jo videre over i Seas-buffet. Men først... Vi rykker ind i backstage. Vi vil gerne takke for den her aften, vi har lige nu. I lige måde. Og kære venner. Vi har grint. Vi har måske grædt lidt. Vi har måske rørt lidt med hinanden. For I sidder fandme tæt. Ja. Så selvfølgelig har I rørt med hinanden. Og er det hyggeligt? Ja, du fandme er det hyggeligt. For satan, det er dejligt at røre med hinanden. Men altså, det der er noget med, hvordan en mand er. Ja. Lilla jakkesæt. Ja, det tror jeg nok. Hold det her. Lilla jakkesæt. Hak med den. Jeg kan ikke lide at spille fodbold. Hak med den. Jeg kan pisse godt lide at tegne. Hak med den. Jeg tror nok, at jeg er definitionen på en rigtig mand. Ej, men må jeg lige sige noget? Jo. Det er bare fordi, jeg har en meget lille bitte... Eller nej, jeg gør det ikke. Det er slet ikke mig. Jeg gør det ikke. Godt. Vi vil gerne byde velkommen til aller sidste nummer, og den skal have fuld skrald. Sømstik som måneslag. Yeah!
med græs og med tårten bag. Din ord er styrke som tusind flammer.